indsatsen. Så vil jeg gerne byde velkommen til Torbjørn. Må jeg gerne byde den også? Ja, så lad os. Jeg vil gerne byde velkommen til Torbjørn, som kommer fra BGK, som er billedkunstgrunduddannelsen. Og det vil du sige meget mere om. Godmorgen, BG. Jeg går fra BGK, som er billedkunstnerisk grunduddannelse på Arken i Ishøj. Og jeg har fået lov til at fortælle lidt om, hvad det er, vi laver derude. I håb om, at der måske skulle være en eller to eller tre eller fire ude mellem jer, som går og planlægger at være den næste Franciska Clausen eller Olaf Eliasson eller hvad ved jeg. Er det sort? Franciska Clausen eller Olaf Eliasson? Jeg tror, at billedkunstnerne var de nye rockstjerne. Sådan er det måske også alligevel på en eller anden måde. Jeg driver en talentskole på Arken, der hedder BGK, som på mange måder ligner den MGK, som I sikkert kender. På skolen er vi ikke vant til så store forsamlinger, så vi er ikke vant til at bruge mikrofonen. Vi har noget undervisning 7 timer om ugen for særligt talentfulde unge, som er interesseret i billedkunst. Det er professionelle billedkunstnere fra hovedsageligt det københavnske kunstmiljø, men i det hele taget fra det danske kunstmiljø, der underviser. Og målet er, at over en 3-4-årig periode nå til et niveau, der svarer til optagelse på Kunstakademiets billedkunstskole eller Danmarks Designskole. Og det er et mål, vi når. Det vil sige, at der er en del af de kursister, som jeg har, som bliver optaget på Kunstakademiet i København og andre steder i landet. I øjeblikket har jeg kursister, som tidligere kursister, som går på Kunstakademiet i København, Kunstakademiet i Glasgow, Kunstakademiet i Amsterdam, Ritvald, Kunstakademiet i Wien, Cooper Union i New York og et par andre steder også. Bergen lyder ikke så sexet, men der er også en der. Og det er noget, vi gør ved at undervise i 7 timer. Ja, undervisning er måske så meget sagt. Vi snakker om det som et interessefællesskab. Vi er knap 20 kursister, og så mig, og så en gæstelærer. Og vi udvikler sammen tanker omkring, hvad billedkunst er, og hvad billedkunst skal kunne. Og det er sådan en dialogbaseret ting. Jeg siger, vi er knap 20. Og hvis man vil have en fornemmelse af det niveau, som vi arbejder på, så kan man sige, at der var ca. 900 mennesker, der søgte ind på Kunstakademiet i København sidste år. Der var 5 fra BGK, der søgte ind. Der kom 15 danskere ind på Kunstakademiet i København, og 2 af dem var BGK og fra min BGK. Det siger lidt om niveauet, tror jeg, for den undervisning, vi leverer. Og det siger lidt om niveauet også for dem, der søger ind hos os. Det er nogen, der virkelig vil noget. Så skulle der sidde nogen ude hos jer, mellem jer, som kunne være interesseret i at udvikle deres kunstneriske kompetencer, så er BGK måske et sted. Man kan så være bange for, at man ikke kan føre en pensel godt nok, eller trække på en blyant godt nok, og det er ikke det, det handler om. Jeg starter med at sige, så er det interessefællesskab, og det er det, fordi det er et sted, hvor det er interessen, der er det drivende. Det vil sige, at selvom man måske ikke kan trække en blyant på den rigtige måde, så handler det om, om man er interesseret i billedkunst. Og billedkunst er jo en underlig stor størrelse, som tingene hænger sammen i dag. Vi betragter det som billedkunst, hvis der er en anden, der siger, at de er billedkunstneren, og de har lavet det her værk. Det er uanset om værket består i at gøre sådan her 3 gange om bag ryggen, eller danse en dans, om det handler om at lave lovlig graffiti selvfølgelig, eller hvad det nu er. Vi betragter sådan set alle aktiviteter, som vores kursister laver, som billedkunst. Hvis man er interesseret i at høre mere om BGK, så ligger Berit om et øjeblik inde med en beskrivelse af, hvad det er, der foregår, og med min kontaktdata. Og så skal man tage fat i mig i løbet af april måned, for vi har en optagelse, som finder sted i maj. Og til den optagelse forventer jeg at have en 40-50 ansøgere,
Og af de 40-50 ansøgere, der optager vi... Også en slags måløje, men på den anden side, hvis man er interesseret, så bliver det en sjov dag, den dag, der er optagelse. Og helt dårligt er det ikke 1-4 for at komme ind. Jeg har set de uddannelser, der var desværre. Tak. Ha' en god dag.